Rigtig hjertelig velkommen alle sammen. Velkommen til studerende, velkommen til medarbejdere, velkommen til Aarhus Universitets venner og samarbejdspartnere, og naturligvis en særlig velkomst til vores minister, Tommy Ahlers. Du har kun været minister i ret kort tid, men du har allerede besøgt Aarhus Universitet flere gange, og det sætter vi rigtig stor pris på. Så tak fordi du har prioriteret at være med til i dag. Ikke bare at fejre vores årsfest, men at fejre vores 90-års fødselsdag. Vi har så også store forventninger til dig, men det kommer jeg tilbage til lige om lidt. 90 år. Første skridt i Aarhus Universitets historie blev taget med indvielsen af universitetsundervisningen i Jylland. Det skete i lejede lokaler på Teknisk Skole i Nørre Allé den 11. september 1928. Budgettet, ja, det var på 33.000 kroner. Og ved indvielsen, ja, der bestod den samlede lærerstab af en professor i hvad? I filosofi, naturligvis. Og han havde fire docenter med sig. En i dansk, en i engelsk, en i tysk og en i fransk. Og i løbet af det første semester, der nåede man op på svimlende 78 studerende. Interessant nok var de 22, eller altså mere end en fjerdedel, de var faktisk kvinder. For få uger siden, der sagde vi velkommen til mere end 7.000 nye studerende, og over halvdelen af dem var kvinder. Så de var altså i overtal. Så på den front, der går det jo fremad. Men 20% kvindelige professorer, det er jo ikke rigtig noget at prale med anno 2018. Så kan vi bedre prale med at have en af verdens smukkeste universitetscampuser, hvor vi er i fuld gang med at tage de næste store skridt, og vi kan i den grad prale af at være et universitet, der formår at levere kandidater på alle hånde felter, hvor samfundet og erhvervslivet har brug for kandidater med solid viden og stærke tidssvarende kompetencer. Og endnu foreløbig 90 år, ja, der har Aarhus Universitet bedrevet forskning til gavn for samfundet. Søger i dybet den faste grund. Og nej, det er ikke præsident Trumps motto. Det er vores, søger i dybet den faste grund. Det er vores motto, og det er vildt gammeldags. Tidens trend er overflade, hurtige spørgsmål og hurtige, stadig hurtigere svar på stadig mere komplekse emner. På Aarhus Universitet der bestræber vi os hver eneste dag på præcis det modsatte. Hvad skal man tro, spørger stadig flere mennesker i en forvirret tid. Men man skal ikke bare tro, man skal også vide. At insistere på viden, på substans, på dybde, det betragter vi som vores fornemste opgave. Og det gælder også, når vi betjener myndighederne. Her er der så en udfordring, og det er, at alt er ikke og kan aldrig være sort-hvidt, når man går i dybden og tilvejebringer ny viden. Der er usikkerheder, der er afvejninger, der er intervaller, der er på den ene side og på den anden side. Vores opgave er så at være så åbne som muligt omkring de usikkerheder og gøre usikkerhederne klare for dem, der skal træffe deres beslutninger og basere deres beslutninger på viden. Universitetet og de dygtige medarbejdere, de tager det ansvar alvorligt. Ligesom vi tager det særdeles alvorligt, hvis der rejses det mindste spørgsmålstegn ved vores faglige bidrag. Men lad mig som bestyrelsesformand komme med en klar opfordring. Stop mistænkeliggørelsen. Det er sagt lige ud samtidig lidt for tydeligt, at der er interesser, der er mere optaget af at mistænkeliggøre, end at acceptere den viden, der tilvejebringes. Mistænkeliggørelse, det er hverken politikere eller erhvervsliv tjent med. Misforstå mig ikke. Resultater og præmisser er jo ikke gudgivende,
og skal selvfølgelig kunne diskuteres. Det er helt legitimt, og det er ofte nyttigt, at samfundet udenom universitetet bidrager med nuancer og med indsigter. Tak for det. Men forskernes og AU's integritet står og falder selvsagt med, at man ikke ligger under for pres, hverken udadtil eller udefra eller indefra. Og det uanset, hvor store kontrakter der eventuelt ville kunne være på spil. Vi er ikke et konsulentfirma. Det er heldigvis mit klare indtryk, at den nye miljø- og fødevareminister Jakob Ellemann-Jensen, helt sikker på også vores nye forskningsminister, men de forstår det, og de forstår 100% arbejdsfordelingen mellem forskere og myndigheder. Aarhus Universitet ønsker at række ud mod samfundet. Vi ønsker at bringe vores viden i spil. Og et af de områder, vi i bestyrelsen lægger meget vægt på her, det er at styrke koblingen til erhvervslivet, så vi kan lære af hinanden. Så vi sammen kan skabe nye erkendelser, når teori og praksis spiller sammen, og meget gerne også, så der kommer flere startups ud af den viden, som vi er med til at skabe her på universitetet. Det handler for eksempel om vores store satsning på flere ingeniører og på at integrere digital viden i vores uddannelser om. Men her har samfundsvidenskaberne og arts humaniora altså også meget at byde på, som vores verden, vores fællesskab og vores erhvervsliv i den grad også har brug for. Tiden råber på en mere holistisk tilgang til mennesker og til teknologien og hvad den gør ved os og hvad den gør ved vores demokrati. Er det ikke som om pendulet er ved at svinge væk fra den snævrest tænkelige nyttemaksimering? Jeg tror, der er flere grunde til, at der nu i den grad efterspørges dannelse. Så kære Tommy Ahlers, det er altså blandt andet her, jeg og mange andre, jeg er sikker på, har en vis fidus til dig. For pas nu på, at vi ikke målretter og målstyrer de videregående uddannelser ihjel. Der skal også være råd til, og Danmark har råd til, at gøre os selv som mennesker klogere på de store eksistentielle spørgsmål. Jeg tror, der var fat i noget meget interessant omkring teknologikum, og jeg håber, det lykkes for dig at komme videre med det projekt. Der er mange dilemmaer på et moderne universitet. Der er til stadighed nye behov, flere studerende, færre ressourcer. Der skal hele tiden leveres den ypperste kvalitet. Det kræver en grundighed, ja, en langsomhed, som er i modfase med en hurtig og omskiftelig verden. Og så skal vi være et dansk universitet, men samtidig et universitet i verdensklasse. Kære Tommy, hvis jeg, da du blev minister, havde sagt til dig, at et af de første regeringsudspil i din ministertid ville blive at skære ned på antallet af engelsksprogede studerende, så gad jeg vide, hvad du ville have sagt. Nu gætter jeg på, at du vil sige, that's politics, eller på dansk, det er politik. Det forstår vi godt. Vi forstår også godt samfundets interesse i, at dem, man giver en gratis videreuddannelse, i videst mulig omfang bagefter bliver og arbejder i det danske samfund. Men den del af ligningen, den kræver altså også, at både det politiske system og erhvervslivet skaber attraktive rammer for at fastholde mennesker beskæftiget i Danmark. Bare at skære ned på antallet af engelsksprogede studerende, som til også undervisere og forskere, det er problematisk, hvis man stadig vil have universiteter i verdensklasse. Det er jo fair nok, hvis man hellere vil være national og se indad. Men man må så stå ved, at det har konsekvenser, også for Danmark og for industriens placering i verden. Ministeren har flere gange klogt fremhævet betydningen af at turde fejle. Det gælder vel også i politik. I den ombæring, så kunne du måske også lige kigge en ekstra gang på de nye regler for udpegning af universitetsbestyrelser. Nu skal jeg ikke trætte jer med detaljerne, men altså først et offentligt opslag, plus et indstillingsudvalg, plus et udpegningsudvalg, plus flere møder frem og tilbage mellem disse udvalg. Hvem sagde afbureaukratisering?
Der er selvfølgelig også ting, vi vil blive endnu bedre til på Aarhus Universitet. Vi vil blandt andet prioritere at blive endnu bedre til at kommunikere vores viden og stille den til rådighed, så det bliver en del af den offentlige samtale. Vil vi i den grad fokusere på, at aftagerne kan se værdien i de kandidater, vi uddanner. Vi vil sikre, at man uanset fag og retning ikke kan forlade Aarhus Universitet uden et solidt kendskab til digitalisering. Og så er vores ambition altså at bidrage til, at endnu flere startups kan komme ud af det, der sker her på universitetet. Der vil vi ikke mindst gerne være endnu dygtigere til at række ud til de små og de mellemstore virksomheder. Og så vil vi både på vores nye campus, i alle vores bygninger og i hele vores tilgang vise, at bæredygtighed og verdensmål ikke kun er noget, vi forsker i. Endelig så har vi i bestyrelsen sammen med den meget dygtige og velfungerende universitetsledelse, som vi har, taget hold på en utrolig svær debat. Hvert år forlader super dygtige kandidater vores universitet, godt rustet til at gøre en forskel i samfundet. Men den kandidat, der er færdiguddannet i dag, skal altså fungere på arbejdsmarkedet de næste 50 år, til år 2068. Så det spørgsmål, som vi sådan så småt har taget fat på, men som vi endnu ikke har de færdige svar på, er, skal universitetet i højere grad spille en rolle i forhold til, at alumner kan vende tilbage til universitetet for at blive efteruddannet og opdateret? Med andre ord, hvad er det moderne universitets rolle og ansvar, når det gælder livslang læring? Det er ikke enkelt at finde svarene på den store udfordring, men den slags spørgsmål er bare et eksempel på, at verden ændrer sig og med accelererende hastighed udfordrer verden omkring os, universitetet. Igennem 90 år har Aarhus Universitet vist, at universitetet evner at omstille sig, evner at følge med tiden og også evner at komme med løsninger lidt før tiden, netop til tiden, når der er brug for dem. Lad det fortsat være vores daglige bestræbelse.